Endnu en gang rigtig hjertelig velkommen her til serien om Martinus kosmologi, hvor vi endnu en gang er nået frem til et nyt afsnit, til et nyt sektion, vi skal prøve at kaste os ud i det evige verdenshals og Martinus intuitionelle overblik over dette verdenshals med dens mange spændende og fantastiske idégrundlag. Først og fremmest idégrundlag, som jo har noget med vores hverdag at gøre. Og jeg har endnu en gang her i studiet Per Bruus Jensen, forfatteren og kursuslederen, som vil besvare spørgsmål og sammen med mig kursere over hele Martinus kosmologi. Denne gang skal vi beskæftige os med den afdeling af evigheden, som Martinus beskriver som det egentlige menneskerige. Og vi har brugt en del udsendelser nu på at kigge nærmere på den overgang, der har fundet sted fra den del af dyreriget, som Martinus beskriver, vi bor i som jordiske mennesker, eller overfladevæsener her på denne planet, som er på vej fra dyr til menneske. Og i den sidste udsendelse beskæftigede vi os med, hvordan at naturvidenskaben i sig selv var et redskab for en kommende verden, men også var inde i en stor omstillingsfase, som ville føre frem til en holistisk gennemgribende åndelig videnskab her på kloden. En videnskab, som egentlig allerede har taget sin start i form af forskellige avantgarde, skal vi kalde dem nysgerrige videnskabsfolk, som har gået ud over de gængse, sædvanligvis materialistiske, eller vi kunne i hvert fald kalde dem mere normale former for naturvidenskabelige opfattelser, og beskæftiger sig nu med områder, skyggeområder, ydre grænser af videnskaben, der automatisk vil føre frem til et helt nyt verdensbillede. Og i dag skal vi kigge nærmere på, hvordan at dette nye egentlige menneskerige kommer til at se ud ifølge Martinus. Endnu en gang velkommen, Per. Jo, tak. Og vi kaster os ud i det med stor iver med det samme. Det første, som vi ligesom skal gøre opmærksom på, det er, at dette, at en nyt rige træder ind, det er jo ikke en pludselig forandring, men det er jo en glidende takling, hvis man kan sige det. Det er det i høj grad, ja. Og vi skal måske også meget vigtigt slå fast, at når Martinus taler om det egentlige menneskerige, ja, så går vi nu i gang med den del af den, der har med det fysiske sektion at gøre, det vil sige den sektion, hvor vi stadigvæk er fysiske mennesker. Vil du prøve at beskrive lidt om, hvordan Martinus har fortalt, at vi kropsligt og for eksempel næringsmæssigt vil langsomt ændre form i at gå ind i nogle nye ting i netop dette kommende verdensrige? Ja, det skal jeg gerne prøve på. Hvis man nu skulle starte et sted, så kunne man jo spørge, den ernæringsform, vi kender nu, den talte Martinus jo lidt imod. Ja. Kraftigt. Ja, det kunne man godt vælge som udgangspunkt, men man kunne måske også lige indskyde et andet forhold, nemlig det, som vi jo har været inde på i den tidligere udsendelse, at det rigtige menneskerige, som Martinus taler om, det er jo utryggeligt et helt nyt naturrige på jorden. Ja. Og det vil jeg sagt med adresse til din egen bemærkning om, at det ikke er noget, der sker fra den ene dag til den anden. Det er noget, der finder sted som en glidende proces, og det er jo klart, at det må det gøre, når man tænker på, hvor meget der ligger i begrebet et nyt naturrige. Fordi hvis dette nye menneskerige, det adskiller sig lige så meget fra det mennesket er i dag, og det dyrerige menneske tilhører i øjeblikket, som dyreriget skiller sig fra planteriget og det fra mineralriget, så er det jo klart, at det er en så radikal omstilling, at det kan ikke ske fra den ene dag til den anden. Det må nødvendigvis ske gradvist. Og dermed er der egentlig også indirekt sagt noget om, hvor radikalt forandret mennesket vil tage sig ud, når den udvikling den er fuldbyrdet. Det siger jo indirekte, at det menneske, vi vil komme til at tale om, det er så forskelligt fra det menneske, vi kender nu, at tilhøren måske under tiden vil føle trang til at holde sig fast i stolen, fordi, og nogen vil måske synes, at det kan overhovedet ikke have sin rimelighed eller passe. Det må man jo så overlade til den enkelte selv at tage stilling til, men her vil jeg så igen lige minde om, at der er ting, Martinus udtalte i 32, som han også sagde, at det kunne absolut ikke passe, men som allerede i dag begynder at vise sig, at det passer i allerhøjeste grad. Ja, ting som er sket. Som er sket, ja. Så det skal man lige give agt på, når man måske føler trang til at afvise noget af det, der vil komme frem i den udsendelse her.
Det rigtige menneskerige, som Martinus taler om, det er jo altså befolket af mennesker, men mennesker, der er meget forskellige fra de mennesker, vi kender endnu. Og den type mennesker, der taler om, de er så til gengæld ikke desto mindre udtrykkeligt et produkt af den udvikling, mennesket er inde i nu. Det er mennesker, der er så forskellige fra det nuværende menneske, at man må se på perioden fra nu, den tid vi lever i nu, og så til de 3.000 år gået, som Martinus bebuder, som den tid det skal tage at fuldbyrde denne udvikling, som et vældigt tilløb til den tilstand, vi vil komme frem til. Ja, ikke mindst kan vi måske lige pointere det der med, at det er jo ikke sådan, at det varer 3.000 år, fordi tingene er jo allerede begyndt at ske. Det er jo i fuld gang, altså perioden fra nu og så til det rigtige menneskerige er en realitet. Det har jeg i mine samtaler med Martinus talt om sådan den homokratiske fase. Homokrati, det må man forstå som et udtryk for menneskestyre. Homo, det betyder menneske, og krati, det er jo styre. Så homokrati, det er menneskestyre, og det vil sige en styreform, hvor det menneskelige og menneskelighed er i højsædet, er det dominerende, er det toneangivende i et hvert forhold, man vil interessere sig for. Og dermed bliver netop denne homokratiske fase et tilløb til det rigtige menneskerige. Fordi det, der ligger i begrebet det rigtige menneskerige, det er jo netop, at der er tale om et naturrige befolket af rigtige mennesker. Og det vil sige mennesker, der er menneskelige i alle livets forhold. Og det, som først og fremmest udmærker sådan en menneske, det er en meget høj moral, der kendetegner ved, at man på alle områder og punkter tager afstand fra det dræbende princip. Altså enhver form for drab, forlæmpning af andre væsener, uanset det mennesker, dyr eller planter, det tager man afstand fra. Det nedbringer man til et absolut minimum for selv at kunne eksistere. Så alene med en sådan oplysning vil man forstå, at det menneske, som bebor det rigtige menneskerige, er meget forskelligt fra det, vi kender i dag. Fordi der tager man jo ikke hensyn til, hvem det skal gå ud over, hvis man skal tilgodese menneskets interesser. Det er jo tværtimod det, der er ved at være en voldsom plage at svøbe. Ikke alene for de væsener, det går ud over, men ovenikøbet også for mennesket selv, i form af sygdomme, i form af miljøkatastrofer osv. osv. Ja. Det rigtige menneskerige ser Martinus, som sagt, som fuldbyrdelsen af det udviklingsforløb, menneske der er inde i nu. Og deri ligger det foreløbig udtalt, at det er et fysisk rige. Men han beskriver det samtidig som et overgangsrige til en ren åndelig tilstandsform. Fordi det sande mål for menneskets udvikling, det er den åndelige verden. Det er en verden, der ligger bag den fysiske verden, og som vi foreløbig kun kender som de tanker, følelser, fantasier og idéer, det vi har inde i os i øjeblikket i vores bevidsthed. Men denne bevidsthed, den har kontakt med en meget stor yderverden. En verden, der er meget, meget større end den fysiske verden, vi kender. Og som er det sande mål for den udvikling, vi er inde i. Men for at nå dette mål, så må mennesket først gøre sig helt færdig med den fysiske verden, og denne færdiggørelse består i at nå frem til en sådan beherskelse af den fysiske verden og den stoffer, at man kan sige, her udfører mennesket sit svendestykke. Og det består nemlig i, at man kan beherske den fysiske verden og virkelighed på en sådan måde, at man på alle områder tilgodeser menneskets behov, uden at man på noget som helst område bliver nødt til at ty til det dræbende princip for at virkeliggøre det. Det kræver indsigt og viden. Det kræver jo netop viden. Og det er jo der, vi må se, at videnskaben kommer til at spille sin meget store fremtidige rolle. Den videnskab, som i dag er forkætret af mange, og af mange grunde, og herunder altså, man føler trang til at gøre videnskaben ansvarlig for mange af de ulykker, som overgår mennesket i øjeblikket. Men denne videnskab, den vil komme til at spille rollen som det redskab, der sætter mennesket i stand til at vide, hvordan det skal gribe tingene an rent teknisk, havde jeg nær sagt, for at det kan leve op til de høje moralske normer, som vil være helt selvfølgelige til den tid. Og som selvfølgelig er begrundet i en erkendelse, også hidrørende fra videnskaben, om at mennesket i sine handlinger, i sin omgang med naturen, i virkeligheden lever i en stadig korrespondance med guddomsvæsenet. Alt hvad mennesket gør imod andre, er noget, det gør imod guddommen. Så i denne erkendelse alene ligger der jo en vældig moralsk opfordring, som man, eller udfordring, som man vil tage til sig og leve op til på enhver tænkelig måde.
hvis nu vi skal tegne et meget kort indgangssignalement af det rigtige menneskerige, det er jo altså dette, at det er et overgangsrige mellem den fysiske verden og den åndelige verden. Og det vil sige, at vi har en fysisk sektor og en åndelig sektor, hvor mennesket først vil blive borger i den fysiske sektor. Det er den, det træder ind i, når det er færdigt med sin udvikling som dyr og som jordisk menneske. Så træder det ind i den fysiske sektor, og der vil det så udvikle sig videre, og frem imod en stadig mere udpræget åndeliggørelse, som til sidst vil føre det i berøring med den åndelige sektor, eller rettere sagt, det vil føre det frem til at være permanent knyttet til den åndelige sektor. Vi skal måske lige slå fast, at det er jo altså her på den her klode, der taler om. Det foregår, ja. Den udvikling, vi er inde i, den vil i løbet af 3.000 år føre frem til den fysiske sektor, at vi overskrider tærskelen til den fysiske sektor af det rigtige menneskerige. Det, som i første omgang vil udmærke mennesket, vise, at mennesket til den tid er forskelligt fra det, det er nu, det er på det vidensmæssige område og på det moralske område. Fordi selve udviklingen eller omstillingen af den fysiske organisme halter bagefter, om jeg så må sige, fordi det fysiske stof, det er jo træet. Det er tungt og træet, så det lader sig ikke forvandle så hurtigt, som bevidstheden lader sig forvandle. Så i første omgang, så vil mennesket adskille sig fra det nugældende menneske ved en meget høj viden om virkeligheden og en meget høj moral. Og i kølvandet på det vil det opbygge et samfund, et menneskesamfund, som udtrykker nogle normer, der ligger så utroligt over det, vi kender i øjeblikket, så det er faktisk svært at sætte ord på det. Det nærmeste, man kan komme det, det er jo en oplysning om, at de potentialer, de muligheder, det enkelte menneske gemmer ind i sig, herunder de 90% af hjernen, vi alle sammen ikke bruger. De er lige så mange 90% af hjertet, vi faktisk heller ikke bruger. Altså, her tænker jeg på det at folde følelseslivet ud i virkeligheden, i hverdagen. Det er altså så store ressourcer, så det er næsten ufatteligt at forestille sig det. Fordi det drejer sig ikke alene om det, at mennesket kan accelerere i viden og på denne måde få dybere og dybere indsigt i den virkelighed, det lever i, og også dybere og dybere viden om, hvordan det kan udnytte sin viden til fordel for en mere og mere suveræn beherskelse af den fysiske verden. Men det drejer sig også om dette, at mennesket med hensyn til sit følelseslige omgang med andre mennesker når nogle højder, som vi næsten ikke kan drømme om i dag. Omgangen mennesker imellem bliver et spørgsmål om livskunst, og det vil sige udfoldelse af følelser og viden i skøn forening, på en sådan måde, at et hvert møde med et andet menneske bliver en super oplevelse. Det bliver en højdepunktsoplevelse. Og det kan man så synes, at det må da være utrolig anstrengende at skulle præstere så meget, men det er ikke mere anstrengende til den tid med de muligheder, der er til rådighed for mennesker, end det er, at vi omgås hinanden i dag, sådan som vi kan her nu. Fordi i det øjeblik, disse 90% af hjernen begynder at blive brudt op og kommer i sving, og vi samtidig tør begynde at udfolde de følelser, vi rummer i vores hjerte, jamen i det øjeblik, det kombineres og udfoldes, så vil vi kunne betjene hinanden og være noget for hinanden på en sådan måde, at livet simpelthen bliver et eventyr. Det er en slags paradisets haves tilbagevenden, man kommer til at opleve. For mange mennesker ligger det jo også meget på sinde at få udviklet nogle nye evner. Alle ved, at det handler om at udvikle nye evner og øve sig i at blive et nyt menneske og arbejde med sig selv allerede nu. Og når vi nu er nået frem til det egentlige menneskerige, som ligesom er en slags start på den åndelige tilværelse, en slags forstarter, en lille foroplevelse, som man ikke engang kan sammenlignes med den. Ja, en opvarmning nærmest. Så kan vi sige, at vi er jo altså også ved at lave en lille opvarmning til det fysiske afsnit af det egentlige menneskerige med de ønsker, vi selv har om at ændre vores vaner og talenter og evner. Men Martinus beskriver jo faktisk en slags underholdningsindustri ud over alle grænser i form af alle de levende væsener. Hvad foretager man sig i den fysiske side af det egentlige menneskerige, sådan rent praktisk? Ja, altså man underholder hinanden, i og for sig i bedste gammeldags almuestil, kan man sige, fordi det, der kendetegnede mennesket før tv og radio kom ind i billedet, det var jo, at man underholdt hinanden med det, man kunne. Og det kunne godt drives ganske vidt og være yderst tilfredsstillende. Men når det drejer sig om det rigtige menneske, så er det underholdning af hinanden på et meget højere niveau.
fordi man utrygteligt har adgang til nogle betydelige ressourcer i forhold til det, som almue menneske det havde. Og der må jeg igen henvise til dette med de store potentialer, der ligger i den ubrugte del af hjernen. Men altså, vi kan tage udgangspunkt i det, som vi kender til nu, nemlig folks beskæftigelse med deres interesser. Når folk har stærke og dybe interesser, så vil de jo gøre den erfaring, at jo mere de dyrker dem, jo mere omfattende bliver det, jo mere kan de fortabe sig i dem, jo mere videre perspektiverne og mulighederne ser ud. Det er, hvad enten det er sport, eller det er videnskab, eller det er kunst, eller det er underholdning, eller hvad det er. Ligegyldigt hvor man sætter ind, så vil områderne vise sig, udvikle sig og udvide sig mere og mere. Nye muligheder kommer til hele tiden. Og det, som der er pointen i det, det er jo, at jo mere man ved, og jo mere man kan, jo mere kan man også delagtiggøre andre i. Og ja, det er vel egentlig det sidste, der er det, er jo det, der er væsentlige. Det er jo det, der er det væsentlige, fordi det er jo det, mennesket skal til at bruge sig selv til. Fordi man må gøre sig klart, at i det rigtige menneskerige, der er det, som er hovedbeskæftigelsen for mennesket i dag, nemlig det såkaldte arbejde, det er jo reduceret til så at sige noget og ingenting. Altså det er jeg sikker på, at der er flere lytter, der vil synes, det var interessant at høre lidt om. Ja, det er jo det kan jo simpelthen begrundes med, at et hvert arbejde, man kan bringe en maskine til at udføre, det lader man den udføre. Altså almindelig fysisk, manuelt, trivielt arbejde, det lader man maskiner om. I allerede i dag har man jo robotter, som er robotfabrikker, som så at sige omdanner det rene råmateriale, der kommer ind i den ene ende successivt til de der produkter. Til en færdig bil, et færdig fjernsyn osv. Så at sige fra råmaterialerne og så til det endelige raffinerede produkt. Det kan sådan en fabrik lave i bælragende mørke. Og den teknologi, der vil man jo udvikle til højder, som vi overhovedet ikke kan drømme om i dag, hvor man også bygger disse computere på som faktorer, der selv kan være med til at videreudvikle det, drage lære af de erfaringer, der gøres osv., og at inddrage dem i omstillinger af processen osv., sådan at hele den fysisk, manuelle, trivielle del af menneskets arbejde, det vil blive overtaget af maskiner. Og det indebærer jo selvfølgelig, at mennesket skal til at bruge sig selv på en helt ny måde. Og i den udfordring ligger der jo et incitament til mennesket om at få dyrket noget af alle de ressourcer op, det har inde i sig. For ellers vil man jo stagnere i ørkesløshed, og det vil være en anden form for ulykke eller fortabelse, der vil overgå mennesket. Men de ting, der vil ske i de kommende 3.000 år, som vi har talt om, som er opstarten til det rigtige menneskerige, de ting, de vil medføre herunder den kosmiske verdensimpuls, vi har talt om, der stråler ind over jorden, og som har givet anledning til videnskabens udvikling. De kræfter, der udgår fra selve jordklodvæsenet, og som er rettet mod mennesket, de vil af sig selv medvirke til at begynde at åbne for det ene latente center i menneskets hjerne efter den anden, og sætte mennesket i stand til at få indsigt i og indblik i og føling med helt nye områder, både med hensyn til det at skaffe sig viden i fuldstændig nye områder, og med hensyn til det at omsætte denne viden til helt nye underholdningsformer. Så for eksempel? Ja, altså for eksempel vil man være i stand til at lave turistvirksomhed til helt andre verdener, ja. Helt andre fysiske verdener. Det vil man være i stand til, både ved hjælp af apparatteknik, men også efterhånden ved, at man kan omstille bevidstheden på en sådan måde, at man uden for tid og rum, så at sige, skaffer sig adgang til andre verdener, og kan besøge dem og se, hvad de rummer i sig. I øjeblikket går man jo et stort nummer ud af at sende Sputnik eller raketter og hvad hedder det, satellitter til de andre planeter ved vores eget solsystem, og man er jo voldsomt optaget af alle de mange data, som dybest set er virkelig trivielle. Men ikke desto mindre optager det jo forskerne kolossalt, og de kan bruge al deres tid til at forske og grave i dem. Men man må tænke sig, til den tid, der kan man simpelthen bringe sig fysisk til stede, uden fare for sig selv på nogen som helst måde, til en hvilken som helst planet i vores solsystem, et hvilket som helst andet solsystem i vores galakse, til helt andre galakser osv., og der få adgang til at jagtage livsformer, der er så fuldstændig forskellige fra dem, vi kender, at det i sig selv er eventyrligt. Altså, Disneyland er jo en rent trivial litteratur ved siden af det, der kan lade sig gøre på den måde. Og det kan jo så inddrages i som et erfaringsmateriale, der kan stilles til rådighed for underholdning af hinanden her på det plan, hvor vi lever, i skuespil, eller noget, der ligner skuespil, men det vil jo være sofistikeret til ukendelighed i forhold til det skuespil, vi kender i dag. Altså, det vi i dag kender som videoer, underholdningsvideoer, musikvideoer, ja, netop, ja.
det kan måske sige sig at være en forløber for det. Men man må forstå, at laserteknikken for eksempel, og holografiteknikken, altså jeg ved ikke, jeg kan jo ikke være sikker på, at lytterne kender, ved, hvad det handler om. Holografi, men det er jo der, hvor man har tredimensionelle oplevelser af i rummet, netop i rummet, ikke? Det vil jo blive udviklet sådan, altså Martinus sagde jo, fremtidens fjernsyn, det er ikke sådan en billedskærm, man sidder og kigger på. Ja, det er simpelthen et anlæg i væggen, som projicerer hele sceneriet ud i stuen, så det er tredimensionelt til stede. Det sagde han før. Det sagde han før, før der overhovedet var tv. Så ville det simpelthen komme tredimensionelt ud i stuen. Og det kan man lave i et hvilket som helst format, det skal være. Også i friluftsformat, hvis det skulle være. Og når man tænker på den rolle, tv spiller som underholdningsfaktor for mennesket i dag, og man så kobler sådanne muligheder på, plus den baggrundsviden, som mennesket har, plus alt det, det vil med sin viden i retning af at betjene andre mennesker, og man tager hensyn til, at alt det står til rådighed for det enkelte menneske i sit omgang med andre enkelte mennesker, så går jeg ud fra, at man kan danne sig en forestilling om, hvilke fantastiske muligheder, der kommer til rådighed for den enkelte i vedkommendes underholdning og omgang med andre væsener. Fordi når ikke arbejdet, det er det, der forbruger ens tid, så må det være nogle andre ting. Og det handler om, det er altså, at man underholder hinanden. Og det tjener så endda et dybere formål, nemlig i kærlighedens tjeneste. Fordi pointen i det hele, det er jo at skænke hinanden kærtegn. Og det vil sige, kærligheden, som vi kender den i øjeblikket, hvor højdepunktet er jo er den seksuelle oplevelse, det vil blive videreført i disse former her, i en helt ny form for seksualisme, som vi jo også kan komme ind på senere, går ud fra. Ja, vi kommer til to udsendelser netop om den nye seksualitet. Ja. Fordi mennesket vil også komme i besiddelse af en helt ny form for seksualisme, altså en helt ny form for seksuel klimaksoplevelse, som er tilpasset den form for underholdning, vi her taler om, hvor det går hånd i hånd med hinanden. Og sådan, at formålet med det hele, det er at skænke hinanden behagsoplevelser til de absolutte højdepunkter af, hvad der kan lade sig gøre på alle leder og kanter, altså både intellektuelt, følelsesmæssigt, følemæssigt osv. Der vil jo nok være en del, som sidder hjemme i stuen lige nu og prøver at forestille sig, hvordan en sådan verden vil komme til at se ud. Og noget af det første, som man kan komme til at tænke på, det er, hvordan bor man, hvilket pengesystem har man. Nu nævnte vi arbejdssystemer, og hvilke produktionssystemer, og hvilke kort sagt samfundsstrukturen, den er jo virkelig, må jo i sandhedens natur være helt, helt anderledes. Og der har Martinus jo også givet nogle oplysninger. Han siger jo altså, først og fremmest, så vil man jo have etableret et produktionssystem, som er globalt dækkende, som er indrettet på en sådan måde, at det stadig kan udvikles, som er overvejende autonomt, altså selvstyrende, selvkørende, altså det vil sige helt automatisk, og som forsyner menneskeheden som helhed med alt, hvad den overhovedet har brug for. Og her må vi tænke os et forbrugsniveau, som tilgodeser udfoldelsen af alle de interesser, som jordens mange milliarder mennesker hver for sig udfolder i et maksimum. Det lyder ressourcekrævende. Det lyder ressourcekrævende, og kan selvfølgelig kun lade sig gøre, fordi man som et led i teknikken inkorporerer tilbagevendende kredsløb, altså reetablering, altså genbrugskredsløb på alle tænkelige områder. Og når man kan få råd til det, jamen, så er det jo fordi, at man vil jo ikke bruge ressourcer på noget som helst urentabelt, som for eksempel et militær, vi kender i dag, som våbenindustri, der jo allerede i dag sluger så mange ressourcer, hvis de blev stillet til rådighed for et almindeligt forbrug, så var der mulighed for, at alle 5 milliarder mennesker på jorden kunne have et luksusliv med egen villa og swimmingpool og 200 biler og så videre, hvis det var det, det ville. Men sagen er jo, at når mennesket begynder at opdage de ressourcer, det har i sin egen hjernekasse, så falder interessen for alle disse fysiske underholdningsfaktorer og objekter. Det falder til et minimum i forhold til den optagethed, vi i øjeblikket udviser af det. Det falder til et minimum, fordi så bliver det ikke betragtet som først og fremmest som statusfænomener af nogen som helst art. Det er udelukkende redskaber i så underholdningslivets tjeneste, fordi det er jo det, der bliver meningen med det enkelte menneskes liv, det er, at man underholder hinanden. Man delagtiggør hinanden i det, man ved og kan overalt, hvor man mødes. Det får jo også nok lytteren til at stille spørgsmål omkring en slags
ja, social verdensorden, der må jo være en... Ja, men det er jo den anden side af sagen. Ja, i den sammen. Og den ene side af sagen, det er jo altså produktionsapparatet, der forsyner menneskeheden med alt, hvad den har brug for. Og altså gør det på en økologisk forsvarlig måde. Den anden side af sagen, det er jo så et tilsvarende dækkende fordelingssystem, der har sit grundlag i en politisk forståelse, som... En politisk forståelse, der hvad skal man sige, er parret med en moralsk holdning, der igen er begrundet i den viden om virkeligheden, som man sidder inde med. Således at det politiske liv i den form, det får til den tid, som sin fornemste opgave, ser det at tilgodese verdenssamfundet på det niveau, som det befinder sig. Og med de formål for øje, som man har erkendt, er menneskets sande opgave, nu hvor det ikke længere skal bruge hovedparten af sin tid til at arbejde. Ja. Og det vil jo i sig selv indebære en ny regeringsform, det, nye, helt nye måder ja, at tænke samfundet. Det er et nyt økonomisk system. Ja. Ja. Og så kan man sige, jamen, hvordan skal man legitimere sig over, altså med hensyn til sit forbrug, hvordan skal man legitimere sig i et samfund, hvor produktionsapparatet, det overvejende er automatisk organiseret. Ja. Altså. Og det sker jo altså på den måde, at det arbejde, man udfører, det er utryggeligt ikke et trivielt fysisk arbejde, men et arbejde, der i meget højere grad ligger på undervisningsområdet. Altså det store forbrug i fremtiden, det vil komme til at ligge på undervisningens område. Ja. Og arbejdet vil jo altså så være... Det man kan lide vel sagtens, for man sætter vel kun folk til det, de kan lide? Det kan man nemlig, det kan man tillade sig, fordi altså alt trivielt arbejde, det kan man altså få udført af maskiner, og derfor bliver der tilbage egentlig kun det arbejde, som man sætter pris på. Altså sådan kan man indrette sig i hvert fald. Det arbejde, som vil være det mest udbredte, det er undervisning og administration. Men altså administration med nogle muligheder, hvor det vi kender som computer i dag, vil være forældre stener eller værktøj til den tid. Så administrationen kan foregå over ordentligt overlegent, således at den tid, man egentlig skal bruge på det, også er reduceret til et minimum. Martinus taler jo om, at de gjort op i timer, så vil det enkelte menneske højst komme til at arbejde for 3 timer om ugen. Og det er ovenikøbet nærmest et privilegium at få lov til at arbejde. Men altså, man må forstå, at arbejde og interesser vil beskrive et sammenfald til den tid, sådan at de interesser, man har, er en del af ens arbejde, og det arbejde, man har, ja, det har noget med ens interesser at gøre. Og det er simpelthen, fordi verdenssamfundet er så velhavende, at man kan tillade sig en sådan måde at indrette sig på. Og det er jo igen, fordi der er ikke noget som helst, der går til spil, og man bruger ikke ressourcer på noget som helst uhensigtsmæssigt af nogen art. Vi kan jo bare tænke på, hvor mange mennesker, som er involveret i kontrolforanstaltning ja. På grund af for lav moral ja. Hos menneskeheden ja. Som ja. Helhed. Ja, ja. Tænk, hvis vi frigør alle de kontrollanter, jamen, vi har i hele verden. Jo, det er jo det, og, men der er det jo så folk, jeg mindes på, hvad verden skal de mennesker så, hvis ikke altså, de har et sådan, der har, hvis ikke de har en opgave i tilværelsen, hvad skal de så med sig selv? Jamen altså, der må jeg igen henvise til de enorme ressourcer, vi har inde i os selv. Og det er nok det store problem for folk at forstå, hvilke enorme muligheder de har inde i sig. Blandt andet repræsenteret ved den store del af hjernen, vi bruger. Men der må jeg igen henvise til den erfaring, folk gør som undfanges af dybe interesser for et eller andet område. Hvor det jo nemlig viser sig, at når de så begynder at tage fat i det, jamen de har jo simpelthen ikke tid nok til, at de kan jo blive opstået fuldstændig 100% og 200% af det. Deres største problem, det er at få tid nok til virkelig at gå ind i alle de muligheder, der viser sig. Og det er det, der vil blive fremtidens privilegium. Det er, at man kan få al den tid, man har til rådighed for det at dyrke sine interesser. Og der gælder det jo så igen, at en ting er at skaffe sig viden på forskellige områder, men når man så har fået en ny viden på et eller andet område, så bliver det jo om at gøre, at de lader det gøre andre i den. Og de muligheder og de ressourcer, man vil få stillet til rådighed i den sagstjeneste, samtidig være så formidable, at det bliver simpelthen livskunst, man udfolder, når man henvender sig til andre. Både i sin egen personlige fremtoning, og den måde, man kan beherske materien på, og de apparater, om jeg så må sige, man får til rådighed, alt sammen, er det så fantastisk, så det er næsten ikke til at sætte ord på det. Altså hvis vi i dag tænker på et utroligt fascinerende, spændende videoshow eller lysmiddelshow med musik og måske ovenikøbet et vandorgel, der kan imitere farver, der er relateret til musikken osv. Det
en bleg afglans af det, der vil kunne lade sig gøre, når man kan komme til at beherske materien på den måde, det er muligt for mennesket til den tid. Den store bevidsthedsforvandling, som her er tale om, som jo vi må slå fast igen og igen, er en gradvis proces over mange hundrede, ja tusinder år. Ja, den har jo også en fysisk, skal vi kalde det, pendant. Ja, pendant. Ja. Og en ernæringsmæssig også, ikke? Ja. Så vi prøver at komme lidt ind på, for eksempel, Martinus har jo i sine værker et gennemgående træk, hvor han ligesom, ja, løfter pegefingeren, det er vist ikke for meget sagt, men i hvert fald prøver at gøre os klart, at vi er inde i en forvaltningsperiode, hvor vi forvalter måske vores ernæring på en forkert måde i forhold til nogle gamle vaner og tænkninger. Ja, jeg mener også, husker, at vi har været lidt inde på det tidligere med ernæringsforvandlingen. Ja, nemlig. Og vi kan da lige kort repetere, fordi den forvandling, altså der hvor forvandlingen på ernæringsområdet vil være mest markant, det er sådan set i den periode, der går fra omkring nu og så frem til det rigtige menneske i en realitet. Fordi i øjeblikket, der er udmærket mennesker sig ved at leve af ikke mindst af animalske produkter, altså ting, der er taget fra dyrenes verden. Og det vil man jo som noget af det allerførste, man kan op med, når denne videnskab når frem til også at være moralsk orienteret, det er jo altså hele det ernæringsområde, der hedder dyreriget. Det vil man simpelthen gøre op med som det første, og holde sig til planteriget i første omgang. Men altså her taler vi om overgangsfasen mellem det nuværende menneske og så det rigtige menneske. Når vi kommer til det rigtige menneske, så vil man som følge af hele den omstillingsproces, der taler om, og det vidner jo også om, at menneskets forfinelse vil tage meget kraftigt til i de kommende 3000 år, der vil man være nået frem til at kunne klare sig af frugternæring og lufternæring i forening. Og der må vi ligesom referere til den udsendelse, vi har været i gang med på hele det område, men det vil være noget frem. Det vil frem til, og hvor altså, med dagens spisekort i tankerne, kan man måske synes, det er vældig kedeligt, bare frugter og luft, men altså, man må tænke på, hvilke frugter man kan producere i kraft af den enorme viden om hele det skabeområde, som hedder planteriet og produktion af frugt. Den vil være formidabel, sådan at helt nye typer frugt og i utrolig lækre former osv. Og det kan man så igen lave til på utrolig lækre måde, hvis man vil det, og ikke nøjes med det i naturen, hvad de allerfleste efterhånden vil. Og igen, fordi menneskets interesse for det at spise vil aftage betydeligt efterhånden, som dets interesse verden den vokser. Og det kender vi jo også allerede fra dagens mennesker. Folk, der er optaget voldsomt af deres interesse, de får jo hverken vådt eller tørt faktisk. Da Händel for eksempel fik det kosmiske glimt, der startede skabelsen af hans berømte Messias, altså det oratoriet Messias, jamen altså, man må næsten tvinge maden i ham for overhovedet, at han fik noget, for han var så optaget i sin skabelse, så det var helt ved siden af. Og det kan vel også gælde mennesket, at det vil utrygteligt spise for at leve og ikke omvendt. Men så vil det jo tingene også gøre det på en så behagelig måde som muligt, og det vil jo indgå som et naturligt led i hele det menneskelige samkvem, omgang med hinanden. Forstået på den måde, at det at spise og underholde hinanden, det kan sagtens forenes, og det bliver det allerede nu, men det vil jo kunne bringes til meget større højder, end vi kender det i dag. Der var en udsendelse i radioen i sin tid med de såkaldte kardinaler, nogle berømtheder, der var jo ham der med udsendelsen Et bymenneske i naturen, Ole. Okay, det er Ole. Han var jo berømt for de der udsendelser Et bymenneske i naturen. Jeg kan ikke lige huske nu, hvad der var, han hed. Jamen, han hed Ole. Ja. Han og et par andre der, de havde en række radioudsendelser. Det var jo folk med en virkelig kulturel baggrund. Og de pingpongede så med hinanden over sådan et middagsbord, de havde samlet sig ved. Og det var gjort så begavet og så interessant og underholdende, at man fandt anledning til at udsende i radioen, og med meget store lyttertal til følge. Og det er jo godt eksempel på, hvordan det, at man underholder hinanden, samtidig med, at man indtager en måltid, at det kan løftes op til nogle højder, som også har interesse for andre mennesker. Og jeg nævner det kun for at pege på, at det vil man selvfølgelig også kombinere i det rigtige menneskerige. Men altså, interessen for det at spise, den er ikke, hvad den er i dag. Den er kun altså noget, man er nødt til at gøre for at holde den organisme i gang på et maksimalt niveau,
som man har til den tid. Og det er jo trygt en organisme, der er meget mere forfinet i forhold til den, vi har i dag. Ligesom den organisme, vi har i dag, er forfinet i forhold til neandertaleren og endnu primitivere mennesketyper, sådan vil organismen blive endnu mere forfinet. Og på en meget hurtigere. På en meget hurtigere måde. Og der har jeg personligt en mistanke om, at genteknologien vil komme til at spille rolle. Det står for egen regning og ikke for noget, Martinus har talt om. Men han har til gengæld talt om, at den indblik i arveanlæggenes manipulering, som der vil komme til menneskets rådighed, den vil komme til at spille rolle i skabelsen af helt nye produkter på frugtmarkedet med henblik på den kommende ernæringsform. Så meget han der udtalt sig om det spørgsmål. Men en følge af den vældige bevidsthedsvækst, der vil komme, det er jo også, at menneskets hele udstråling og personlighedsudstråling og ikke mindst det øjne vil komme til at forvandle sig. Martinus taler om, at menneskets øjne vil vokse meget betydeligt, og når man tænker på, at vi allerede i dag taler om øjnene som sjælens spejl, og man tænker på, at dette spejl, det vil vokse kolossalt formidabelt i det rigtige menneskerige, så de øjne, der skal til for at spejle sjælen, de vil vokse tilsvarende og blive tilsvarende udtryksfulde, og det vil blive det mest fascinerende ved mennesket i fremtiden, det er øjnene. Og de vil til med komme til at spille en meget vigtig rolle i hele den seksualisme, som kendetegner mennesket til den tid. Men de vil altså indgå som en meget vigtig del af menneskets underholdning af hinanden. Fordi det er menneskets betagelse af medmennesket, der vil være det helt essentielle. Det, der er drivkraften og livsnerven i det fremtidige samfund. Det vil komme til at spille den samme rolle i det samfund, som pengene spiller i det samfund, vi kender i dag. Ja, hvordan vil det egentlig være med pengene? Med pengene, de vil jo selvfølgelig være fuldstændig forsvundet. Ja, det gør. Og det er jo klart, altså, når det rigtige menneskerige er etableret, så er dette produktions- og fordelingsapparat, det er jo konsolideret og udviklet til en absolut bæredygtighed. Og det enkelte menneske, det skal legitimere sin tilknytning til forbruget ved at udføre de der 2-3 timer om ugen, og det kan alderen være i overkom, og det er oven i købet privilegium at have sådan et arbejde. Så det kan man meget let, og det hele er et spørgsmål om at have en slags dankort, som godt gør, at man har altså udført de her 3 timer, men det vil jo kun blive en formalitet til sidst. Så, men i en overgangsfase? Men i en overgangsfase, det vil man have sådan en slags global dankort, som godt gør, at man har udført det arbejde, man skal, og det skaffer så en adgang til et forbrug inden for et vist normområde, og alt på kloden. Man kan rejse på det, man kan indkvartere sig i hoteller, og man kan få sin forplejning og så videre, man kan købe ind, og man kan simpelthen bruge det overalt. Og i kraft af de datanet og computernet, der til den tid vil være etableret, de er som allerede ved at være det, der vil det jo omgående blive registreret, hvad man forbruger i forhold til det, man har til gode og så videre der. Og man vil så samtidig have meget udstrakte kreditmuligheder, fordi samfundet vil simpelthen være så rigt, så det er nærmest en formalitet. Og så skal vi jo lige huske, at alt det, der hedder misbrug og lignende, det er jo... Det falder jo også bort, fordi der er jo ingen, der har grund til at misbruge. Når der simpelthen er adgang til alt det, man har brug for, så er der jo ingen grund til at misbruge noget. Og det er så meget mindre, som at man samtidig føler sig forpligtet til at varetage sin egen organismes sundhed til et maksimum. Fordi ikke mindst til den tid vil sundheden være det dyreste guld. Fordi det er sundheden, der er afgørende for, i hvor høj grad man kan være effektiv i dyrkelsen af sine interesser og sit samkvem med andre mennesker. Det er den personlige sundhed. Den vil man investere kolossalt meget i. Både den fysiske side af sagen og den åndelige side af sagen. Så du gætter på en del mere fitnesscenter rundt omkring? Ja, det kan man godt sige. Jo, det er et meget godt udtryk. Ja. Det vil der være noget, der er ind. Sund sjæl i et sundt læge, det er en aktualitet ud over alle. Det vil være den rigtige måde at bruge kroppen på, den rigtige måde at nære sig på, den rigtige måde at tænke på, den rigtige måde at omgås hinanden på. Det vil blive kæmpe institutioner, der beskæftiger sig med det. Og det vil blive, altså man kan reducere det hele til at være et spørgsmål om universiteter i livskunst. For det handler om, det er nemlig at gøre livet og livets udfoldelse og livets oplevelse til et spørgsmål om kunst. I ordets allerdybeste betydning, altså med kæmpe stort K. Og det var det, vi var inde på, at det vi i øjeblikket nu for eksempel kender som kunst, de kunstformer, der findes med musik og skulptur og så videre, det vil man jo drage ind i den udfoldelse af livskunst som nogle elementer, men det er jo kun utrygtigt kun nogle få tangenter på det kæmpe klaviatur, man vil udvikle som følge af tilgangen af ressourcer og de julebegavelser, der efterhånden vil følge sig ud i det enkelte menneske.
ikke så meget til slutfacitet her i den fysiske sektion af det egentlige menneskerige, men måske mere i startfasen af den og i overgangsfasen ikke mindst, kan man jo så stille spørgsmålstegn ved, at alle mennesker er jo ikke kommet lige langt i udviklingen. De har ikke udviklet deres potentialer lige langt. Der vil være især i overgangsfaser i det homokratiske samfund, altså det frem for nu og efter frem til, vil der for eksempel være kriminelle elementer og mennesker, som endnu ikke har gjort de livserfaringer, der skal nok til at skabe nogle nye evner hos dem. Martinus har jo også givet nogle oplysninger om, på spørgsmålet, hvorfor, hvad gør man med sådan noget? Altså kriminelle, hvad i alverden gør et verdenssamfund, som er begyndt at arbejde ud fra nogle helt andre frihedsnormer? Ja, det ser jeg først og fremmest på begrebet kriminalitet med andre øjne, end dem, der er gældende i dag. Selvom vi må sige, at vi lever i et samfund, hvor man jo netop begynder at anlægge et meget tolerant syn på begrebet kriminalitet og føre det tilbage til nogle naturlige årsager, dels af social art, dels af miljømæssig karakter, dels af rent organiske, dispositionsmæssige forhold osv. I det øjeblik, man så kobler åndsvidenskaben på som en virkelig videnskab, en virkelig kompetent og relevant videnskab i det spørgsmål, så vil man jo også se på spørgsmålet om kriminalitet i et udviklingsperspektiv, som et spørgsmål om, hvor langt det enkelte menneske er nået i udviklingen af hele den struktur, den åndelige struktur, det har inde bag det fysiske, som er afgørende for, hvordan det egentlig fremtræder, hvad evner det har på alle mulige områder, og herunder også med hensyn til det at overholde samfundets spilleregler. Men jeg må gøre opmærksom på, at man vil tage hele dette område op til revision, også med hensyn til det rimelige i spillereglerne, fordi vi må gøre klart, at i så at sige alle samfund, men i nogen mere i andre, er spillereglerne jo lagt til rette som en måde, de der har indflydelsen og magten, kan holde de andre i skak, som de udnytter til at vedligeholde deres egen magt og bekvemmelighed. Der er jo masser af spilleregler, der er lagt an med det formål for øje, og det er da klart, at jo mere urimelige spillereglerne er, jo lettere kriminaliserer de jo mennesker, det vil sige, jo lettere dømmer de mennesker til at være kriminelle. Og der kan hvert samfund gribe sin egen barm og starte med at undersøge spillereglerne, altså lovkomplekset, om det er rimeligt eller det ikke er rimeligt. Kan du prøve at nævne et eksempel? Jamen altså, vi kan for eksempel tage, det er måske ikke så velvalgt, men når der lige skal gribe noget ud af luften, så kan vi jo tage færdselsloven med hastighedsbegrænsningerne. Der er der ved, med hensyn til de hastighedsgrænser, vi har i øjeblikket, der er ved at udvikle sig en regulær konflikt. Dels på den måde, at folk notorisk ikke overholder hastighederne, fordi det passer dem ikke. Altså, man kunne jo tænke sig, at man i den gode sags tjeneste, det at undgå ulykker osv., sætter hastighederne ned, så vi kunne lige godt gå som at køre i bilen. Jo længere man sætter hastighederne ned, jo lettere frister man jo folk til at overskride hastighedsgrænserne, og jo sværere bliver det simpelthen at overholde dem. Som de er i øjeblikket, så er det således, at selv færdselspolitiet begynder at udtale sig om, at nogle steder er de hastighedsgrænser ikke rigtig relevante for færdselssikkerheden, fordi det er for monotont i lang tid at køre med den hastighed, for eksempel 80 km på en almindelig landevej eller 100 på en motorvej. I det øjeblik, man sætter dem op til noget, som man har fundet ud af, er mere psykologisk relevant, så bliver det dels lettere for folk at overholde hastighedsgrænserne, og man kommer faktisk også det spøgelse til livs, der hedder faren for ulykker. Og det nævner jeg altså bare som et eksempel på, at der kan være grund til at se nærmere på de spilleregler, som er et samfundslove, med det for øje, om de rent faktisk frister folk for meget til at overtræde dem, og derved blive kriminelle. Og det gælder sådan set alle samfund og på alle områder. Men når man så har luget ud i det og kommer frem til spilleregler, som er optimale, og det vil sige giver samfundet på de muligheder, det har, de maksimale muligheder for, altså, at man omgår hinanden harmonisk og uden fare for den enkelte, så er der jo altså så, det viser sig, at nogle mennesker ikke i så høj grad er i stand til at respektere sådanne spilleregler som andre. Og derved har vi en kategori af mennesker, der som en konsekvens af deres udviklingstrin, er kriminelle, eller dømt til at være kriminelle, fordi de kan ikke overholde de spilleregler, som er vedtaget efter denne udlugning. Og disse mennesker vil man jo se på med tolerante øjne. Man vil forstå, hvad det er, der er deres problem, nemlig at de er ikke nået frem til at føle og tænke på den forfinede måde, der skal til, for at man kan naturligt leve i overensstemmelse med det. Så er man nødt til at isolere dem i samfundet. Martinus taler om, at man etablerer en stat i staten,
hvordan det skal gøres rent praktisk, har han ikke udtalt sig om. Men altså, for at sige det meget firkantet, så kunne man jo tænke sig, at man havde en ø som Australien for eksempel, man kunne reservere til det formål. Det har man prøvet. Det har man prøvet før, men altså, der er det jo vel at mærke sket på den måde, man bare har jaget folk over, og så har de sådan set må klare sig selv for lyd og koldt vand. Det vil man jo netop ikke gøre i den stat, i staten han taler om. Der vil man jo tilgodese disse mennesker med alle. For det første så får de jo et naturligt liv, forstået på den måde, at de bliver ikke isoleret i celler eller i arbejdslejre eller noget som helst i den retning. De lever et liv under de samme samfundspræmisser, som samfundet uden for denne stat i staten gør det. Men de er under et opsyn, som gør, at de kan ikke komme til at forvolde ulykker, i hvert fald ikke for samfundet uden for sig, højst på hinanden indbyrdes. Og det må man så sige, det er så de omkostninger, det fører med sig at tilhøre den kategori af mennesker. Og de erfaringer, de gør ved det, det er så et led i det udviklingsforløb, de faktisk mangler fuldbyrde, og som er forklaringen på, at de er, hvor de er. Men samtidig så vil man jo tilgodeset med alle de pædagogiske påvirkninger og psykologiske påvirkninger, der overhovedet kan mobiliseres fra en psykologi og videnskab om menneskesindet, der har nået det niveau, vi taler om til den tid, som kan sættes ind på at hjælpe disse mennesker til at komme til forståelse med sig selv og med hinanden, så godt det overhovedet kan lade sig gøre. Og samtidig så har de jo rig adgang til at se, hvordan livet uden for dette lukkede samfund, det udfolder sig. Og det vil jo blive voldsomt atroværdigt at skaffe sig adgang til det og leve op til det. Og man vil altså kort og godt på alle måder appellere til det allerbedste i disse mennesker, sådan at man hjælper dem til hurtigt som muligt at kunne leve harmonisk ude i det ydre samfund. Altså, det er Martinus svar på, hvordan man vil løse kriminalitetsproblemet i alle dets former. Men allerede ved, at man afskaffer mangelsamfundet på alle områder, etablerer fuld retfærdighed på alle områder osv. osv., allerede det vil jo sanere en masse af det, der er kriminalitet i dag, for det er jo simpelthen en konsekvens af, at folk kan ikke klare sig på anden måde end ved at være kriminelle. Så den kriminalitet, der vil være tilbage, det er en lille bitte restkriminalitet, og den vil det være meget nemt at håndtere. Efter vi nu har beskæftiget os mere med den fysiske del af det ene menneskerige, så har vi talt lidt om ernæring, vi har talt lidt om måder at leve sin dagligdag på og lignende. Men der er jo også noget, der hedder sult- og mættelsesprincippet, som er en af de drifter, der virkelig driver os frem i tilværelsen. Og denne drift vil jo altså også sørge for en total afveksling på grund af alt det sult, som vi har. Og spørgsmålet er, hvad driver det os så hen imod? Og det er jo altså et oplagt emne, at vi nu driver hen imod den åndelige del af det. Men på hvilken måde tegner det så virkelig som måske noget meget vigtigt for os, dette at vi efterhånden længes hen imod en anden del af udviklingen, nemlig den åndelige del frem for den mere fysiske del? Og hvilke signalementer, man tegner det? Ja, der må man jo sige, at den åndelige del af det rigtige mennesker i, den kommer som en simpel konsekvens af det, man beskæftiger sig med i den fysiske del. Fordi det er jo utrygteligt bevidsthedslivets muligheder. Det er jo, når vi hele tiden har talt om interesser og hjernens skjulte muligheder, og vi hører der også hjertets skjulte muligheder osv., så er det jo i virkeligheden bare omskrivninger af det bevidsthedsliv, som vil udvikle sig mere og mere hos mennesket, som vil antage mere og mere omfattende former, mere og mere spændende former, større og større dybder, tilgange til helt nye erkendelseskilder osv. Alt sammen er det udtryk for, at man er optaget af den åndelige dimension i tilværelsen. Og denne optagethed, som jo blandt andet også giver sig udtryk i dette, vi var inde på før med, at hovedparten af beskæftigelse, såvel modtagende som ydende, det er jo undervisning. Altså skoler, læreanstalter, universiteter, og højskoler, alt muligt i den retning, det vil jo blomstre og få et omfang. Det vil jo blive noget af det mest omfattende, der bliver skabt i det samfund. Og det er jo alt sammen med henblik på dette, at få så god en mulighed for at opdage sig selv og udnytte sig selv i hele samfundslivets tjeneste. Og det er jo netop, som vi var inde på, bevidstheden, det handler om. Og denne beskæftigelse med bevidsthedens muligheder vil jo med alle de mange forskellige udslag, det vil give sig i det praktiske samfundsliv, føre en stadig mere omfattende forfinelse af mennesket med sig, således at det efterhånden, som en konsekvens af hele sin måde at leve på, mere og mere fjerner sig fra det at være knyttet til den fysiske verden. Og et af de første meget markante udtryk, som det vil give sig udslag i,
det er, at man som en videreførelse af den meget spændende måde, man kan begynde at håndtere den fysiske materie på, det skal jeg vende tilbage til senere, også kan begynde at lade det ske for det kvantum stof, som ens egen organisme består af. Det må vi vist have en lille forklaring. Det skal man forstå på den måde, at et af udtrykkene for menneskets suveræne beherskelse af den fysiske materie generelt, det er, at man kan begynde at opløse den. Først med en form for apparatur, og efterhånden gennem den personlige viljeføring. Når du nu siger apparatur, hvad mener du så med det? Ja, jeg mener en form for apparatur, som kan omdanne stoffet til en form for stråling, til bølgeform. Man ved jo i dag allerede, at stoffet det har på en og samme side partikelkarakter og bølgeegenskaber. Og jeg vil mene, at det består i, at man prioriterer og fremhæver bølgeegenskaben på partikelegenskabens bekostning, sådan at stoffet simpelthen bliver gjort til et strålingsfænomen, som man kan håndtere lige så suverænt, som man kan håndtere radiobølger, sende dem afsted, og så kan man modtage med et andet sted. Det er science fiction, hvor de beamer sig ned fra ja, et skib. Beamling. Ja, netop, ja. Der har man jo allerede... Det engelske ord, beamling, det er netop at opløse partikler, og sende dem stråle fra. Ja, for beam, det er jo en lysstråle, ja. Og der er jo den der Star Trek-udsendelsen, hvor de har sådan en bestemt kabine, de går hen under, og så bliver de så påvirket af den proces, som er betingelsen, og bliver opløst, og så sendt et andet sted hen. Og det har Martinus også i 32 både fortalt og skrevet om, at denne mulighed kommer inden for menneskets rækkevidde i praksis. Der talte man jo ikke om det andre steder. Det var jo ham sådan set, der var alene om at tale om det. Ja. Nu ser man altså i disse Star Trek-udsendelser og andre udsendelser, som jo ikke kender spor til Martinus' arbejde, der ser man jo, at man fantaserer sig til muligheden. Men det er allerede et udtryk for, at tanken er inden handlingen. Det er et udtryk for, at det er en mulighed, der begynder at folde sig ud af svøbet og beskæftige først menneskets fantasi, men senere også vil det vise sig det videnskabelige teknologiske udfoldelse. Under alle omstændigheder så vil der komme en tid, hvor man med den slags apparater kan opløse stoffet, altså dematerialisere det, og så viljemæssigt føre det et eller andet sted hen. Altså det bliver en helt ny form for transportsektor, man får på den måde, ikke? Og så kan man rematerialisere det der, hvor det kommer hen, så det gendannes i sin oprindelige form. Og det kan gøres så suverænt, så tænker man sig, at det drejer sig om en rosenkvist med blomster og dugkroger på blomsterne, så vil de med lynets tempo kunne sendes til Hawaii og gendannes der, hvor dråben er, hvor den skal være osv. Det hele fuldstændig urørt, så at sige, af menneskehænder. Det kan man da kalde interflora. Ja, det kan man kalde interflora, ja. Netop det her med materialisationsfænomenet og transportationsfænomenet, som du kom ind på, det var altså sådan noget, man kan gøre med kroppen. Og du nævnte, at Martinus havde talt om det her med først en teknisk udgave, og så senere en tankemæssig udgave. Og der er mange, der spørger, hvorfor skulle vi have så travlt? Men sandheden er jo den, at vi ville jo egentlig gerne flytte os fra et sted til det andet lidt hurtigere, end vi gør. Så det er jo en af de sultmæssige baggrunde for, at lysten til det her må blive stærkere og stærkere. Jo, men det her er jo igen sammen med, at det, som kommer i højsædet i dette fremtidssamfund, det er jo samkvemmet mennesker imellem. Og man vil ikke nøjes med at telefonere til hinanden, eller have en videotelefon, eller med radio, kortbølge radio osv. Det vil man slet ikke nøjes med. Man vil i direkte kontakt med hinanden. Og derfor vil man jo fremme rejsemulighederne så meget, som det lader sig gøre. Og som en mulighed, der slår alle andre, er netop materialisationen og dematerialisationsteknikken. Og den vil først blive rettet imod såkaldte døde objekter, altså ting og genstande, altså gods, der skal sendes. Det vil man først inddrage som de objekter, man vil udsætte for den proces der. Og det er jo igen, kan ses i et udviklingsforløb, hvor man begynder med det, man kan, og så efterhånden kan sofistikere det mere og mere. Så i første omgang vil det være dødt gods, man sender afsted på den måde. Og efterhånden så vil det også kunne omfatte levende organismer, og det er stadigvæk med en apparatteknik, vi taler om. Og til sidst så vil man også kunne udsætte mennesker for det. Men det er ikke kulminationen af det. Kulminationen er det, at man helt til sidst kan undvære apparaterne, og så med sin koncentration, og de kræfter, som kan mobiliseres af menneskets hjerne- og bevidsthedsstruktur, der kan man beherske stoffet så suverænt, at man helt kan undvære apparaterne og gøre det samme med stoffet, og med sig selv til allersidst opløse sig selv på viljens betingelser og flytte sig et andet sted hen, altså en slags teleportation eller sådan noget. Enten det, eller også simpelthen forlade den fysiske verden og gå ind i den åndelige verden og gå på opdagelse der.
Der vil være nogle forstadier, nogle øvestadier der først. Ja, altså det er der jo allerede på den måde, at man som sagt vil se sig henvist til først udvikle en apparatteknik, der kan håndtere det. Men når man kommer dertil, hvor det er mennesket til det drejer sig om, så vil der være en side af sagen, som vil gøre det nødvendigt at mobilisere en slags forældreprincip. Nemlig det øjeblik, man tænker sig, at væsener, der er definitivt afgået ved døden fra den fysiske verden, hvor let det lægeme end har været, så skal det jo lige gendannes på en eller anden måde fra den åndelige verden, hvis det skal reinkarnere igen. Og der er man i den første tid afhængig af en slags forældreindsats. Forstået på den måde, at to eller flere væsener slår sig sammen om at etablere kraftfeltmæssigt og stofmæssigt de betingelser, der skal til, for at sådan et åndeligt væsen kan inkarnere og danne en stabil organisme, altså en organisme, der ikke går i opløsning, så snart det slipper koncentrationen på den. Så det vil være en helt ny fødselsmetode, man vil komme til at se udfolde sig. Men børnene? Ja, børnene vil jo så på den måde faktisk forsvinde ud af billedet, fordi det herredømme, man vil få over materien, det vil jo gøre, at sådan et fænomen som alderdom, det vil jo blive en skygge af det, det er i dag. Martinus udtrykker sig på den måde, at man bliver efterhånden i stand til at bevare en evig ungdom, charmerende friskhed. Men det er jo altså nogle senere stadier i det rigtige menneskerige. Men man vil stadig ikke dø, fordi man vil jo lade organer gå videre. I den første tid i hvert fald. Indtil man når frem til denne personlige, suveræne dematerialiseringsproces. Hvordan det i de enkelte faser nøjagtigt vil foregå, det foreligger der ikke fra Martinus side nogen beskrivelse af. Men man kunne jo tænke sig, at det starter med, at man benytter sig af apparatteknikken, at den har nogle ulemper, som man gerne vil være fri for. Herunder, at man skal altså have apparatet til rådighed. Og vil man flytte sig et bestemt sted hen, for eksempel til Saturn, for nu at tage det var jo en mulighed. Man kan flytte sig hvorhen man vil. Så er det jo ikke sikkert, at der står sådan et apparat på Saturn, der kan sende en den anden vej. Og derfor så bliver man altså afhængig af at kunne håndtere det helt med egen viljeføring. Og det vil komme. En af de ting, som vel er årsagen også til, at man måske begynder at interessere sig for den åndelige verden i langt højere grad end den fysiske, altså som et slutfænomen der i overgangen fra det fysiske til det åndelige, det er vel, at legetøjet har været skilt ad så mange gange, så der er ingen grund til at sætte det sammen mere, eller hvad? Det er jo faktisk fremmest, fordi den åndelige verden, som verden betragtet, rummer langt flere både oplevelses- og udfoldelsesmuligheder end den fysiske verden. Fordi hvor suverænt mennesket end kan komme til at beherske den fysiske materie, så er det en materie, der yder modstand på forskellige måder. Den er jo træ og vil derfor yde modstand. Og man vil meget hurtigt eller meget snart opdage, at på en lang række områder, ikke mindst i underholdningens tjeneste, vil den åndelige verden være langt mere velegnet, fordi der kan man virkelig beherske materien med tanken så aldeles suverænt, som man ønsker det. Og når man så samtidig tager hensyn til, at det er den verden, der, hvis man skal tale i indianernes gamle lignelse, de siger jo, at intet menneske er nogen ø. Og det skal jo forstås på den måde, at nede under vandet, altså overfladen, der hænger vi sammen alle sammen. Og det gælder jo endnu mere for den åndelige verdens vedkommende, fordi det er jo den verden, vi alle sammen er rodfæstet i. Og i det øjeblik, at man kan få adgang til den åndelige verden, så kan man jo også få adgang til helt andre livsformer på en utrolig suveræn måde, som ikke så let kan lade sig gøre, så længe man er bundet ind i tid og rum, som det er indrettet i den fysiske virkelighed. Så kort og godt, så byder den åndelige verden på masser af områder på langt flere muligheder end den fysiske verden. Og det gør jo selvfølgelig, at den virker tiltrækkende. Og efterhånden simpelthen tvinger udviklingen til at gå i en retning fra en fysisk sektor af det rigtige menneskerige til en ren åndelig sektor. Hvor man dog må forstå, at stadigvæk er evnen til fra den åndelige sektor, selvom man så at sige er blevet hjemmehørende beboer i den åndelige sektor, så kan man stadigvæk materialisere sig ind på det fysiske plan. Ja, altså der vil ikke noget transport der frem og tilbage, som man eventuelt løser ved, at man synes, man vil gå måske ned og hjælpe nogen? Ja, det er en mulighed. Ikke i vores eget rigtige menneskerige, fordi det er der ikke brug for. Men på andre kloder, ja. Fordi der er jo masser af kloder i universet, som gennemløber en udvikling, der svarer til vores egen, hvor man ikke er længere fremme, end vi er her og har været i de sidste mange tusind år.
og som på forskellige måder har brug for assistance. I det hele taget er de udviklinger, der foregår rundt omkring i verdensalvet, de er jo alle sammen overvåget fra den åndelige verden, fordi som sagt, de er alle sammen rodfæstet i den åndelige verden, og der kan man simpelthen, så at sige, med et blik overskue det hele, hvis man vil. Altså sådan som guddommen oplever, er der føling med det hele, og det vil sige, der kan sættes ind fra guddommens side overalt, hvor der er brug for det, lynhurtigt. Og det vil der også blive gjort, og i sådan nogle sammenhænge, der vil man jo ikke mindst kunne benytte sig af mennesker, der kan materialisere sig og dematerialisere sig. Men det kan også foregå på andre måder, som inddrager denne materialisation og dematerialisationsteknik. Og det mener jeg, at man kunne pege på mormonsamfundet som et eksempel på. Mm-hmm. For det fortælles jo om mormonerne, da de havde gennemført deres lange vandring og kom til Salt Lake og skulle begynde at kultivere området der, der var de jo egentlig meget udpint, om man så må sige. De havde jo egentlig kun udsæden med, som det sidste de havde at gøre godt med. Og den så de så ud i den jord, som alle anså for at være fuldstændig gold og udyrkelig, men hvor det viser sig, at den i virkeligheden er fantastisk frugtbar. Og det resulterer i, at der kommer en afgrøde op, som trodser enhver forestilling, og alt tegner lyst for mormonsamfundet. Men så sker der det, ifølge beretningen, at kort tid før de skulle til at høste, så overfaldes de, og hvor den kommer fra, det er der ingen, der ved, men og pludselig overfaldes hele det der dyrkede område af en umådelig græshoppesværm, som jo hensynsløst kaster sig over det bunende bord. Hvad det er. Og det er jo en katastrofe for samfundet selvfølgelig. Og først så prøver de jo alle mulige metoder med at grave grøfter og vand og ild og alt muligt. Men det batter jo ikke noget som helst på de der. Og sidst så ser de ikke anden udvej end at kaste på knæ hele samfundet og rette en kollektiv bøn til guddommen om hjælp. Og der fortælles det så, at lige pludselig ud af den blå luft, så at sige, kom der en umådelig sværm af måger til syne, som omgående kastede sig over denne græshoppesværm og formåede at gøre noget ved det. Mm-hmm. Sådan at man fik løst problemet på den måde. Mm-hmm. Og da så det var til endebragt, så forsvandt disse måger ud i den blå luft igen, lige så sporløst som de kom. Materialiserede måger? Det må man faktisk antage. Det er min forestilling om, hvordan det kan være gjort. Det kan måske også være transformation fra en fysisk verden til en anden, fordi Martinus udtalte jo, at den fysiske verden, vi lever i, det er kun en ud af mange, som egentlig krydser ind igennem hinanden, men som er anlagt på forskellige feltprincipper og naturkonstanter, som gør, at de kan eksistere fuldstændig uberørt af hinanden. Men hvor der er transformationsmuligheder, så man kan gå fra den ene til den anden. Også disse transformationsmuligheder vil jo indgå som noget af det, mennesket får indblik i gennem de nye videnskaber, de nye center, der åbnes i hjernen osv. Så det er ikke kun den fysiske verden, vi har her på kloden, der bliver et turistmål, om jeg så må sige. Det er heller ikke kun de andre planeter i solsystemet, eller andre solsystemer, eller andre galakser i vort kendte fysiske univers. Det er også helt andre universer, man kan få adgang til og træde ind i og begynde at udforske, ligesom hvor der er. Så hvad Jesus sagde, det er, at i min fars hus er der mange boliger. Det gælder i endnu højere grad, end man overhovedet næsten kan forestille sig. Og når man så tager den åndelige verden med bagved, som er eksponent for alle disse muligheder, og så rummer langt flere i sig selv, så er der altså nok at tage fat på i oplevelsesmæssigt og skabelsesmæssigt henseende. Og det er ikke mindst med hensyn til det sidste, nemlig med skabelse, at den åndelige verden viser sig attraktiv, fordi man kan håndtere materien fuldstændig suverænt i sin skabelse. Her skal man trods alt mere eller mindre støtte sig til apparater og alt muligt andet, der understøtter menneskets formåen med sine åndelige kræfter. På det åndelige plan, der kan man helt suverænt styre materien og opbygge, hvilke scenerier det skal være. Og det virker tiltrækkende i kreativitetens tjeneste. Lige før, der talte du om det her herlige tilfælde med mormonerne. Og der var noget med, at de næsten anså den for hellig efter det, ikke? Eller sådan noget. Nå ja, altså, man må snart sige, som en efterrationaliseringsgevinst, så antog de jo mågen som en hellig fugl. Ja. Og det er den jo den dag i dag for mormonerne. Og jeg endda lader mig fortælle, at de har bygget et sted, en stor kirke, måske endda en domkirke, over månens profil, som et varigt minde om den frelse begivenhed.
Det kan man kalde åndelig indsigt. Ja, det kan man virkelig kalde åndelig. Og det var jo det var et eksempel på, hvorledes man med en sådan overlegen teknik fra guddommeligt hold kan gribe ind lige pludseligt og hjælpe i en situation, hvor der ikke er anden mulighed. Ja. Og det kan ske på så utrolig mange forskellige måder, og sker også langt flere gange, end vi egentlig opfatter. Ja, også når for eksempel man hører i Bibelen om Jomfru Maria, der bliver opsøgt af englen Gabriel, der varsler, hun skal føde det her Jesusbarn. Jamen altså, i de tilfælde, hvor sådan noget sker, hvor folk oplever, en engel kom til syne, det er jo også lige ud af den tomme luft, så de forsvinder jo ud af den tomme luft igen. Ja, det og det er jo klart materialisationsfænomen. Hvis vi nu skal gå et skridt videre ind i det egentlige menneskerige, altså i den åndelige sektor, som vi jo nu er skrevet ind i, så vil mange jo spørge, ja, hvordan oplever man det? Hvordan ser man den åndelige materie? Hvordan bevæger man sig i den åndelige materie? Hvordan er ens dagligdag? Har Martinus beskrevet noget om det egentlige menneskeriges grundlæggende handlingsformer? Jo, det har han. Men altså utryggeligt med den tilføjelse, at jo mere vi fjerner os fra den kendte fysiske verden, som vi lever i her nu, jo sværere bliver det at forklare, hvad det handler om. Fordi dels så hviler tilværelsen på opdagelsen af helt nye teknikker og muligheder og måder at være i relation til stoffet på, både inden for tid og rum og uden for tid og rum, at det vil være lige så svært at forklare, som det vil være svært at forklare en buskmand om fjernsyn, hvis han ikke har set det nogensinde. Det er jo sådan set en lidt trist omstændighed ved disse fagre verdener, som Martinus taler om, og som han forklarer i deres principielle træk, at det at forklare selve den daglige hverdag, som den former sig i dem, at det er usigeligt svært. Det kan ligesom kun gøres i overskrifter, der ligesom leder tanken i den retning. Og her, når det drejer sig om det rigtige mennesker i, så er det jo først og fremmest fra Martinus side en verden, hvor mennesket egentlig afslutter sit fysiske forløb og træder ind i begyndelsen til et åndeligt forløb, der spænder over et meget langt tidsrum, akkurat som det fysiske forløb har spændt over et meget langt tidsrum. Vi starter altså i vuggestuen nu? Ja, på en vis måde, ja. På en vis måde, fordi mennesket er nyfødt som kosmisk bevidst væsen, og det vil sige som et væsen, der er bevidst i Guds væren og i sig selv som en del af Guds samlede helhed. Og det vil sige, at det har fået en kosmisk sansebegavelse, ligesom den lille kattekilling har fået åbnet øjnene. Sådan har mennesket med sin nyfødte kosmisk bevidsthed fået en kosmisk sansebegavelse, som det nu skal begynde at bruge, som det nu skal begynde at afprøve mulighederne af. Det består jo blandt andet i, at man går på opdagelse i Guds bevidsthedsverden, i Guds åndelige verden, hvor man jo blandt andet kan komme i berøring med væsener, der har udviklet sig af helt andre linjer end mennesket selv. Hvis man tænker sig, at fuglenes udvikling, som vi kender den i dag, den blev fortsat ind i et åndeligt forløb, så ville også de jo forvandle sig på tilsvarende ophøjet måde, som mennesket gør det, fra at være fugle, som vi kender nu, til at være altså ophøjet væsener i fugleskikkelse, der har gennemlevet hele den udviklingsbane. Så der er der masser af udviklingsbaner, som man kan komme i kontakt med på det åndelige plan. Hvis man retter sin bevidsthed. Hvis man retter sig ind på det, fordi det er ligesom en radio, altså en bølgelængde verden. Man stiller sig ind på en eller anden ting, man vil undersøge, så straks får man kontakt med det, og så kan man begynde at stille ind på det og udforske det nærmere. Så nysgerrighed og efterforskningslyst, det er ja. Absolut et første krav. Det er et første krav. Det er også adgangskortet. Det er adgangskortet, men altså et adgangskort, som også der er tilbøjelighed til at udnytte til det yderste af, hvad den personlige bærekraft kan klare, fordi man har jo stadigvæk en vis begrænsning. Fordi selvom man træder ind i den åndelige verden, så er man, hvad skal man sige, ikke færdigudviklet med hensyn til det fond af muligheder, der ligger i svøb i en. Der er nok til at holde mennesket beskæftiget med nye og atter nye og atter nye beskæftigelsesmuligheder og oplevelsesmuligheder i år milliarder fremad i den åndelige verden. En dag kommer det så til en slutning med det her, hvad vi jo nok kommer ind på senere, ja, hvor det bliver aktuelt med en ny indtræden i fysisk materie. Men altså, i forløb er vi kommet ud af den, og der ligger et panorama af muligheder, som for at blive gennemlevet og udnyttet, kræver, stiller krav til milliarder af år
til trods for, at menneskets forhold til tid også ændrer sig i den forstand, at dets egen kapacitet, det de kan gabe over åndeligt, jo vokser og vokser og bliver større og større, så det kan omfatte mere og mere. Men Gud er så uendeligt et væsen, at selv med denne kapacitetsforøgelse, er der stadigvæk nok af nye muligheder, som er så nye, at de virkelig er en fornyelse af livsoplevelsen, som holder hele driften efter livet i gang i den enkelte. Det, der først og fremmest udmærker livet i den åndelige verden, det er jo altså, at man kan komme i kontakt med hvem som helst, hvor som helst, øjeblikkeligt. Fordi det som sagt er en bølgelængdeverden, hvor man bare stiller ind på et eller andet. Men for at kunne stille ind, må man jo have en idé om, hvad det er, man skal stille ind på. Og der er det jo altså, at det vil vise sig frugtbart, det at dyrke interesser, fordi disse interesser udvikler flere og flere ting, der stilles spørgsmål til, bare ved at dyrke de pågældende interesser selv. Og igennem spørgsmålene er det, at man får kontakt med stadig nye sfære osv. Og samtidig så har man jo som sagt et fuldstændig suverænt herredømme over selve materien, selve stoffet i skabelsesmæssig henseende. Forstået på den måde, at materien den opfører sig efter bord og dækter, så dækker den sig princippet. Så man kan med den skabende begavelse, man har i naturlig forlængelse af sin voksende viden, kan man udfolde sig i den åndelige materie på lige så mange fantastiske og stadig forskellige og nye måder, som man kan med hensyn til at opleve nye ting. Og så må man jo så samtidig tænke på, at man er jo ikke alene. Der er tusinder og tusinder, der er millioner, der er milliarder andre væsener, der også kan det, som alle sammen har noget at bidrage med. Det er simpelthen en verden uden nogen som helst grænser for nye oplevelser og nye måder at skabe på, og nye impulser til selv at skabe. Og da man så samtidig har sådan en intuition, så man kan stikke ind i Guds databank og få nye idéer ud hele tiden, som man kan bruge til at mobilisere sin egen skabeevne med, så er det altså ganske enkelt, det er simpelthen så fantastisk, ubegrænset og vidunderligt, så det er ikke til at sætte almindelige fysiske ord på det, så det virkelig siger noget. De fleste mennesker er jo nede på jorden, i ordets bogstaveligste betydning. Og godt til sammen. Ja, herligt. Og de vil nok stille spørgsmålet, hvad spiser man i den åndelige verden? Ja, jo klart. Det er ikke mindst en danskerfølgetong til at spørge, hvad er det Hartling har sagt om danskerne? Det er det folk, der skiller ud med mad i munden. Det siger jo meget. Og derfor er det også nærliggende, at man vil stille sådan et spørgsmål. Men det gælder jo for den åndelige verden i endnu højere grad, end for den fysiske sektor er der rigtige mennesker i, at det med at spise, det er egentlig en underordnet funktion i forhold til det at beskæftige sig med sine interesser. Og rent faktisk går det sådan, at selve det at beskæftige sig med åndelige ting er ernæringsformen. Martinus taler direkte om tankeernæring og henviser til, at allerede i dag benytter mennesket sig af tankeernæring. For det gør det på alle de områder, hvor det tilegner sig viden, og især hvor det dyrker netop interesser, hvor det læser bøger, hvor det ser tv og så videre. Hører radio? At høre radio, ja, også radiolotus selvfølgelig. Og i det hele taget, overalt hvor mennesket tilegner sig information og går op i det og interesserer sig for det, lever det allerede af tanker. Og vi kan jo tænke os, hvad der ville ske for os, hvis vi blev fuldstændig afskåret fra at have kontakt med noget som helst og alt det der. Det ville jo være et umådeligt fattigt liv, vi ville komme til at leve. Nu læser jeg netop Jeppe Aakjærs erindringer i øjeblikket, og det er jo meget interessant at se, hvordan den tids mennesker levede i en form, som vi vil kalde enorm fattig, åndelig fattigdom. Fordi det eneste tankenæring, de havde adgang til dengang, det var jo altså det, de fik i kirken. Og det var så sammenholdt med den hårde hverdag, de levede, det var så også en vis forstand tilfredsstillende og gav åndslivet noget, men det var jo yderst begrænset i forhold til det, vi kender til i dag. Og han skriver jo for sit eget vedkommende, hvordan han hungrede efter at komme til at læse noget andet og mere end det. Fordi det havde han indtryk af på forskellige måder. Der fandtes også bøger med andet og mere end lige det, de sagde i kirken. Og han hungrede i den grad efter at komme til at læse noget. Og jeg kan huske, Martinus fortæller fra sin egen tid som hyrdedreng, at det var det samme. Altså det at få fat i noget at læse i en gammel familiejournal, selvom den var flere år gammel, det var ganske ligegyldigt. Og jeg kan huske som hyrdedreng, han løb i lange tider og
forfulgte et enkelt blad af en avis, som vinden førte med sig, og så drilagtigt, at han ikke rigtig kunne få fat i den, altså, men han anstrengte sig til det yderste, og det lykkedes også for ham, og han følte en salighed gå igennem sig, da han så bare det at få information ind, og det forstår man jo godt, når man tænker på den forskning, der har fundet sted omkring det, man kalder deprivation. Det er ikke det samme som det, at være deprimeret. Det er en tilstand, der opstår, når hjernen afskæres fra enhver form for impulser udefra. Altså når sanserne fuldstændig blokeres på alle ledere kanter. Det har man jo gjort i flydetanke, lavet sådan nogle forsøg med, hvad sker der egentlig med et menneske, hvis det hverken hører, lugter, smager, eller føler, eller noget som helst. Og det viser sig, at det nærmer sig en tilstand af bevidstløshed. Det kommer ind i en form for komatilstand, som faktisk vil føre til bevidstløshed. Og det viser jo, hvordan vores hjerne har brug for næring, for impulser, som er en form for næring, for at den kan trives og udvikle sig. Og det er tankeernæringen i svøbet, og det er denne tankeernæring, der bliver dyrket på kraft i den åndelige del af det rigtige menneskerige, i den åndelige verden i det hele taget. Du kan jo ikke undlade at stille det spørgsmål. Der jo rent faktisk findes institutter, hvor man har bygget flydetanker op, for at folk kan gå ind og lave en slags meditativ afspænding i disse flydetanke. Mm-hmm. Efter dit udsagn der lyder det jo nærmest ikke rigtigt, eller ikke så godt. Jamen, der er jeg ikke rigtig kompetent til at udtale mig, fordi man kunne meget vel tænke sig, at det kan gribes an på forskellige måder. En måde går jo altså på, at når en forskningsmæssigt interesserer sig for, hvad der sker, hvis hjernen afskæres fra at få nogen som helst impulser udefra, uden at man i øvrigt indefra sætter ind med noget andet. Mm. Men det øjeblik, man sætter ind med noget andet, som det kunne ske i en hensigtsmæssig meditationsteknik, så kan udfaldet af sådan et forsøg meget vel føre til et andet resultat, nemlig det, som man tilstræber igennem meditationen i almindelighed, fordi der er en af kravene jo netop det, at man afbryder tankestrømmen i hjernen. Og det er ligesom en krykke for den teknik, at man kan komme ind i sådan en flydetank. Man kunne så det sætte spørgsmålstegn med målsætningen og målets værdi, det er totalt afbryde al sanseoplevelse og forbindelse til bevidsthed. Ja, altså, man kan sige, at den forskningsmæssige gevinst af det er jo altså erkendelsen af, at hjernen kun kan trives og udvikle sig, hvis den bliver stimuleret. Jeg tænker mere på individet, som personligt indtræder i den proces, og ønsker den ikke af nogen forskningsmæssige hensyn, men af oplevelsesmæssige hensyn. Men taler vi her om meditationen, eller om der er en forskningsmæssig? Som går ind i en flydetank og lukker døren, ja, og lægger sig der uden nogen teknik. Ja. Og det er der jo masser, der gør. Det er der måske. Rigtig mange, ja. Det er der måske. Ja, det er der. Hvor at formålet netop er at komme i denne tilstand af ikke-oplevelse. Ja, ja, ja. Ja, det fører selvfølgelig lidt længere væk fra, vi skulle jo netop tale om det med at spise tankeernæring. Nå ja, men altså, ja, her ser jeg første kur. Det er nemlig det. Det er nemlig det, og det er det, som jeg er bekendt med, der er kommet ud af denne forskning. Det er jo altså nødvendigheden af, at hjernen bliver stimuleret. Og det har man så videreført i pædagogiske principper, som bekræfter deres værdi derved, at hvis man anlægger en stimulering af hjernen, hos børn ikke mindst, på en tilstrækkelig hensigtsmæssig måde, så kan man få denne hjerne til at præstere resultater, der ligger langt over, hvad der er normen og gennemsnittet, hvis det bare foregår på efter almindelige pædagogiske principper, som ikke er så gennemtænkte som det her, ud fra netop disse erfaringer. Så det viser, at hjernen har brug for næring, og denne næring består i form af stimuli, altså impulser, gennem sanserne, ikke mindst. I de tidligere programmer har vi jo her i gennemgangen af Martinus kosmologi blandt andet beskæftiget os med de energier, der ligger til grund for muligheden af skabelse af hele det univers, som vi eksisterer i. Og her har Martinus kosmologi præsenteret os for grundenergier, 6 energier, af hvilke og igennem hvilken kombination, at alt i hele det samlede verdensalt faktisk skabes. Det vil sige både de åndelige verdener, de fysiske verdener, vores tanker og følelser. Alt udspringer af disse energiers baggrund. Og vi har i denne serie af udsendelser jo altså også tidligere beskæftiget os med dem, der lå til grund for blandt andet planteriget og dyreriget, som vi jo har gennemgået. Og nu, Per, hvor vi er kommet til delen i menneskeriget, er det så naturligt at stille spørgsmål ved, hvad er karakteristika og baggrund for delen i menneskerigets grundenergimæssige baggrund?
Ja, der er det jo således, at den energi, Martinus kalder følelsesenergien, det er den, der dominerer. Det er det bærende grundlag for det rigtige menneskerige. Og det er for så vidt interessant, som følelsesenergien lige præcis, hvis nu man undersøger denne grundenergi i forhold til de andre, så er det lige akkurat den grundenergi, der ved sine særlige egenskaber er det naturlige redskab for jeget til at styre den grundenergi, som bærer dyreriget og hele det specielle forhold til det drevende princip, der kendetegner dyreriget, nemlig tyngdenergien. Mens tyngdenergien, den er ekspansiv, altså udvidende i sit princip, så er følelsesenergien, som Martinus fremstiller den, den er sammentrækkende i sit princip. Når han kalder den følelsesenergien, så er det selvfølgelig, fordi det er den måde, vi kender den på i vores egen bevidsthedsverden. Når vi taler om, at vi kan føle fysisk, når vi taler om, at vi har et følelsesliv med masser af forskellige stemninger osv., så refererer vi i virkeligheden, uden rigtig at tænke over det, til denne grundenergi, til følelsesenergien. Fordi den, der er ansvarlig for hele den side af virkeligheden. Ja, vel især i samklang med en anden selvfølgelig energi. I samklang med dem alle sammen. Men når han kalder det følelsesenergien, så er det fordi, det er den, der er mere end noget andet, er ansvarlig for, at vi overhovedet kan føle noget som helst. Hvis man ser på den som ren energi betragtet, så udmærker den sig altså ved en sammentrækkende, en kontraktiv tendens. Og det sætter den i stand til at tjene som jegets naturlige redskab til at kontrollere den anden, vi talte om før, nemlig tyngdenergien, der er udvidende eller ekspansiv i sin tendens. Og hvor Martinus gør gældende, at netop ved sin udvidende egenskab, der i den maksimale udfoldelse former sig som eksplosionen, er tyngdenergien, den fødte energi, til at tjene i det dræbende princips tjeneste, altså virke det dræbende princips tjeneste. Når for eksempel et rovdyr, vi har jo set for eksempel på filmen, en gepard, gør sig klar til at angribe en gazelle, der kan man se, hvordan den mobiliserer hele sin tyngdeenergireserve til omsætning igennem sit muskelsystem osv. Og den farer ud af sit leje som en ren eksplosion, en animalsk eksplosion, så at sige. Og det er tyngdeenergien i klar animalsk udfoldelse i det dræbende princips tjeneste. Når et menneske får et raserianfald, eller kaster med tallerkener, ja, eller brøler ind i kosteskabet, eller hvad det nu kan være, så er det igen tyngdenergien. Altså tyngdenergien, når vi ikke har den under kontrol, giver anledning til aggression på forskellige måder. Og den energi, vi har til rådighed, som principielt kan tæmme tyngdenergien, det er netop følelsesenergien, fordi den er sammentrækkende i sin karakter. Og det vil sige, at hvis der er tilstrækkelig følelsesenergi, man kan lægge ind over tyngdenergien, så kan den følelsesenergi binde tyngdenergien og lukke den inde, så at sige, sådan at den ikke kan udfolde sig så frit og uhemmet, som det ellers ville være tilfældet. Og der vil det så mislykkes, efter man har forsøgt længe, så kommer jo igen det eruptive raseriudbrud, irritationsudbruddet, den utilsigtede sårende bemærkning, eller hvad det nu kan være. Det kan være tusinder af forskellige måder, det kommer til udtryk på. Lige fra drabet, affektdrabet, og til det sårende bemærkning, eller øjekast, eller hvad. Der skal jo ikke meget til, for det er dræbende. Og der hvor det er dræbende, er det tyngdenergien, der slipper ud og unddrager også følelsesenergiens kontrol. Hvis blikket kunne dræbe. Ja, netop, ja. Man har vel egentlig et godt billede i, at hvis jeg stikker dig en blodtud, så er det rendyrket tyngdeenergi. Mens hvis jeg klapper dig på hovedet, så er det stadigvæk en eksplosion i bevægelsens sammenhæng. Men den er kontrolleret af beherskelsen, altså af følelsesenergi. Sådan bliver det en kontrolleret tyngdeudfoldelse. Som ja. Egentlig er, hvad skal vi kalde det, det som hører fremtiden til. Det er kontrolleret tyngdenergi, og når den er kontrolleret, så er det utryggeligt ikke aggression længere. Ja. Og det er det, der skiller vandene. Er det aggression, er det i det drevne princip tjeneste, eller er det livgivende virksomhed, der taler om? Er det det første, så er det tyngdenergien, der har overtaget. Er det det sidste, så er det følelsesenergien, der har overtaget. Og derfor er det ikke for ingenting, at følelsesenergien danner grundlag for det rigtige menneskerige. Som det første naturrige er væsener, der kan sætte sig ud over det drevne princips nødvendighed, som kan kontrollere og beherske det drevne princip i så høj grad, at det overhovedet ikke kommer til udfoldelse, men som kan udnytte tyngdenergien i det livgivende princips tjeneste til fordel for kærtegn i utallige versioner, og herunder ikke mindst udfoldet som underholdning af hinanden.
i kærlighedens tjeneste, i livskunstens tjeneste. Man kan vel sige, at hvis vi skal give lytterne et billede af, hvad en stemning er, så er vi nu lige her på hjørnet af en meget vigtig ting, ved at snakke om disse to energier. Jo, det er rigtigt. Så Martinus fremstiller stemninger, så siger han, at det er en stemning, det er den måde, mennesket føler virkningen af tyngde- og følelsesenergiens forhold til hinanden i bevidstheden. Og hvor stemningens karakter er bestemt af, hvordan mængden af tyngdenergi og følelsesenergi er koblet til hinanden. Er der meget tyngdenergi i forhold til følelsesenergien, så er det en ustabil stemning, som er aggressiv i sin karakter på en eller anden måde. Og er det følelsesenergien, der er i overvægt, så er det en positiv, livgivende stemning, med mindre at følelsesenergien er i så høj grad overvægt, at tyngdenergiens dynamiske egenskab fuldstændig lammes. Hvad sker der så? Ja, så får man altså tilfælde af depressioner og selvmedlidenhed, egentlig også visse former for sentimentalitet og føleri og sådan noget. Melankoli. Melankoli, ja. Ikke mindst, ja. Hvor handlingslivet, så at sige, er lammet. Så og han opregner jo, altså han stiller jo alle stemninger, disse følelsesstemninger, dem stiller han jo op i et vældigt spektrum og udpeger så i grove træk, hvordan tyngd- og følelsesenergi forholder sig til hinanden. Og det spektrum kan så groft opdeles i tre sektioner, nemlig et, hvor tyngdenergien er klart herskende fra meget udpræget til mindre udpræget, og det vil sige, at man har fra det rene drab til den lettere irritation. Og så hvor følelsesenergien tager over og dominerer på en afbalanceret måde, hvor man har en lang række positive stemninger, og så ud i det ekstreme følelsesklima, hvor man har depression, melankolier og den slags ting. Der er jo også en ting, som meget tit er... Og livskunst, undskyld. Det er jo netop ikke mindst et spørgsmål om at afbalancere tyngdenergiens dynamiske, og hvor den slipper fri, drevende egenskab, men hvor den kontrolleres bare dynamiske egenskaber i det livgivende princips tjeneste. Så denne tidligere drevende energi udnyttes til fordel for livgivende virksomhed. Fordi livgivende virksomhed kan utryggeligt ikke finde sted uden et vist mål af tyngde energi er impliceret. Det giver dynamikken og varmen og performance, om man så må sige. Så lytteren må ikke se ned på tyngde energi? Nej, den er lige så nødvendig på enhver måde som enhver af de andre grundenergier. Der er jo en ting, som nogle lyttere måske netop sidder og former i som tankespørgsmål. For når man nu hører disse to meget modsatrettede energistrukturer, så kunne man jo forestille sig, at der vil opstå en eller anden form for spænding imellem dem. Og der siger Martinus noget meget spændende. Jamen det gør der jo netop også. Fordi kosmisk set, altså set i en universel sammenhæng, så er meningen med tyngdenergien netop den, at de i forening skal etablere spænding. Og gennem dette alle de former for kræfter, der eksisterer i tilværelsen. Herunder også fysiske kræfter som elektricitet, magnetisme, gravitationskraft. Der er jo mange mekaniske kræfter osv. Det er dybest set alt sammen et spørgsmål om spændingsforholdet mellem den ekspansive, den udvidende tyngdenergi og den sammentrækkende følelsesenergi. Og de er evigt koblet på hinanden på en sådan måde, enten har den ene overherredømme eller den anden, eller de eventuelt lige vil afbalancere hinanden. Men under alle omstændigheder, så skaber de spænding over for hinanden i forhold til hinanden. De er modsat rettede, så at sige, og på det grundlag etablerer spændingen. Har vi fundet universets varme kraftværk? Ja, det kan man godt sige, at man har. Altså, man har snarere opdaget de komponenter, den består af, fordi kræfterne kender vi jo, men deres rent kosmisk-kemiske analyse er Martinus meget bekendt den første, der kommer med. Og den måde, det er lagt frem på, siger måske ikke forskeren så meget i dag, men jeg føler mig sikker på efterhånden, som udforskningen af energiens fænomen generelt, fordi det er jo noget, man jo forsker meget kraftigt i. Hvad er energi egentlig? Og taler man om energi, så taler man jo uværligt også om kræfter, fordi energi viser sig jo gennem kræfter. Så udforskning af energi er knyttet til udforskning af kræfter, og jeg er helt sikker på, at efterhånden, som man når frem til en dybere kosmisk forståelse af det, så vil man forstå, hvilke erkendelsesdybder, der ligger i Martinus' fremstilling af tyngde- og følelsesenergien herunder, også med henblik på at virkelig gøre materialisering og dematerialisering. For det er igen et spørgsmål om at udnytte disse to grundenergier på en sådan måde, at man får herredømme over materien. For det er jo netop et herredømme, der er tale om, og det kan kun udøves gennem, at tyngdenergi anvendes i kontrollerede former. Og
Når vi får det, kan det være, at vi kan bygge den maskine der til at lave materialisationerne? Ja. Det er spændende ved at forstå alt det her med grundenergierne, altså det, der ligger til grund for alt eksistens. Det er jo netop den kombination, som disse seks grundenergier, hvor vi nu ligesom har nået til præsentationen af de tre første, hvordan de kombinerer sig. Og mange af de ting, der sker allerede nu for os, er jo egentlig, hvad kan vi kalde det, mærkevarer, som tydeligt viser, hvad pokker der egentlig er ved at ske rent energimæssigt. Det kan måske inddrage nogle af dem, vi ikke rigtig har fået fat i nu. For eksempel er der noget med, at folk kan ikke huske en snus. I hvert fald dårligere og dårligere. Ja, det er jo forskelligt fra menneske til menneske. Det må man jo gøre så klart. Og vi må jo også, hvis vi lige skal opholde os ved hukommelsen, der jo også hviler på en grundenergi. Altså det, Martinus af samme grund kalder hukommelsesenergien. Så må man jo erkende, at de mennesker, der husker godt, de er jo overlegne i forhold til dem, der husker dårligt, når det gælder om at klare sig, ikke mindst i vores del af verden, hvor det at huske information og indlæring og så videre er uhyre vigtigt for at begå sig. Så for disse mennesker vil det jo komme som en utrolig overraskelse af Martinus, som en konsekvens af udviklingen spår, at hukommelse vil degenerere mere og mere. Det kan en vi, der husker dårligere, fordi jeg husker for eksempel ikke særlig godt. Det vil man måske så betyde, når jeg kan sidde og fortælle de ting her, men det er jo 30 års indsats, der ligger til grund for det. I almindelighed husker jeg dårligt, og jeg husker specielt dårligt på den måde. Jeg kan ikke huske tingene i lang tid i meget præcise former. Jeg og andre, vi kan jo så tage det som et udtryk for, at det kan vi jo tage til indtægt for vores udviklingstrin. Hvis ja, så må vi jo så lige huske, at der er andre ting, der også skal med. Det er jo nemlig det. Nej, det kan man nemlig ikke. Jeg vil endda gå så vidt som til at sige, at det med hukommelsen, det er i høj grad et spørgsmål om genetiske forhold, der hænger sammen med hele udviklingsforløbet i øvrigt. Men vi skal selvfølgelig med i billedet. Det er med i billedet, det er skam meget vigtigt, men hvis vi skal se på den fornuftige forklaring på, at hukommelse kan tænke sig at forsvinde mere og mere ud af billedet af menneskets ressourceområde, uden at det dementerer, uden at det afkræfter, at vi er inde i et udviklingsforløb, der løfter os intellektuelt højere og højere, så er det fordi en anden grundenergi tager over og erstatter hukommelsen så definitivt, at den ikke savnes, selvom den tager af, nemlig intuitionen. Den intuition, der bærer den kosmiske bevidsthed, som kendetegner det rigtige menneske, altså når man er trådt ind i det rigtige menneske, selv i den fysiske sektor. Og det er jo det, vi har så svært ved at forstå, fordi vi jo så at sige bruger ingenting af intuitionen, ikke nævneværdigt i hvert fald. Og ja. Derfor har vi svært ved at fatte, at der vil komme en sådan. Hvordan kan man bedst beskrive den voldsomme vækst af intuitionen og på bekostning af hukommelsen? Ja, man kan først og fremmest beskrive den på den måde, at intuitionen rent fysisk organisk er knyttet til nogle centre i hjernen, der har ligget og ligger latent hos os i øjeblikket. Som vi altså har en svag fornemmelse ved gennem de indfald og de ting, som gør, at vi overhovedet begynder at tale om intuition overhovedet. Det er jo det, Nobelprisforskerne de blandt andet gør. Men det er bare altså, vores fornemmelse af et center, som simpelthen ikke er kommet i gang endnu, men vi fornemmer dog, det er der. Og den måde, det gør sig gældende på, varsler jo, at det øjeblik, det kommer virkelig i kraft, så sker der ting og sager, og det vil det jo også gøre. Der vil jo nemlig, som jeg har været inde på, først og fremmest ske det, at vi får en pipeline ind til denne guddommelige databank, som rummer alt universets viden. Og det øjeblik, vi viljemæssigt kan sætte stille ind på den og få output ud, der hvor vi har brug for det, det gør jo, at vi har ikke brug for vores hukommelse. Det erstatter jo hukommelsen. Hukommelsen er jo til for, at man kan huske de erfaringer, man har gjort. Men når man bare kan stille spørgsmål til den databank med hensyn til hvad som helst og få et svar ud, så behøver man jo ikke kunne huske sig til det. Så derfor kan intuitionen erstatte hukommelsen, selvom den kun er i sin spæde vorden. For det er den. Den er nyfødt i det nyfødte rigtige menneske. Men den er stærk nok til at erstatte hukommelsen fuldstændig suverænt, og endda løfte mennesket meget betydeligt. Der er et særligt kendetegn ved intuitionen i modsætning til intellektet, som jo ligesom regner sig frem til et facit. Her kommer det jo ligesom bagvendt. Det kan man godt sige. Det her er jo sammen med, at den form, som Guds viden ligger inde i denne databank på, den er universel, om jeg så må sige. Den ligger på en sådan måde, at alle væsener i hele universet, i hele verdensalget, kan benytte sig af den, kan få adgang til den og trække den ud. Det indebærer jo, at den kan ikke nytte, den ligger på engelsk, eller tysk, eller dansk, eller svensk, eller et andet jordisk sprog.
ikke engang et jordisk matematisk sprog eller noget. Den må ligge i en helt neutral, universel form, som et galaksevæsen kan trække på, som et klodevæsen, som en bakterie, der har kosmisk bevidsthed, kan trække på, som et hvilket som helst væsen kan benytte. Og det gør, at den så at sige er strippet for alle de karakteristika, som ellers kendetegner informationen. Resultatet af det er, at i det øjeblik, man får et sådan output fra databanken ind i bevidstheden, så kommer det som et facit, der opleves som en sikker viden om selve løsningen på det problem, man stiller til databanken. Selve facitet, det er sådan. Lad os sige, Einstein, han får det facit ud, E er lige MC i anden. Det får han ud af den. Men hvordan det så skal tolkes og forstås i et jordisk menneskeligt sprog og i den forståelsesramme, som den jordiske fysik er, det er hans opgave at fremstille og forklare. Og det er så det, som er det intellekt, vi kender i dag, det har til opgave at tolke og omsætte og bearbejde disse output fra den guddommelige databank på en sådan måde, at de bliver relevante for den problemsammenhæng, vi har her. Og der har vi jo en lykke, fordi i samme grundenergi, opbygning, som finder sted i det begyndelsen af det egentlige menneskerige, og for den sags skyld nu, der har vi jo netop en forøgelse af den intelligens. Ja, netop, ja. Netop. Intelligensen vil i den sammenhæng tjene som evnen til at så at sige komme til rette med disse strippede data og disse strippede faciter på en sådan måde, at de opleves som relevante for det problem, man har haft, og som man har rettet mod den påkendte databank. Men facitet i sig selv, det kommer fuldstændig nøgent som en klar viden hos den pågældende, som det så gælder om at løfte op i den sammenhæng der. Her kan vi jo gå tilbage til den allerførste udsendelse i den her serie på 30 udsendelser af Martinus Kosmologi, ved at vi startede ligesom med at snakke lidt om Martinus selv, og vi talte lidt om dig og Martinus, og altså hvordan du havde fået nogle erfaringer og prøvet at ligesom fritte Martinus ud. Og der var jo, vi kan godt gentage den, synes jeg, den problemstilling her var jo i virkeligheden en problemstilling lige pludselig. At der kom faciter, men ingen mellemregninger. Ja. Vil du prøve lige at bare ganske kort gentage den vanskelighed, der lå i det? Ja, vanskeligheden for Martinus bestod jo i at omsætte disse faciter til en form, som for de mennesker, der blev præsenteret for den, var et svar på de spørgsmål, man kunne have til tilværelsen. For eksempel oplevede Martinus jo reinkarnation som en kendsgerning, uden nogen forklaringer. Det levende væsen udødelighed, selve den grundopbygning, som følger et hvert levende væsen, nemlig det treenige princip, og sådan en ting, det kom som rene faciter, uden nogen forklaring til. Og det var så hans opgave at skabe disse forklaringer. Og resultatet af det, det er jo i første række hans symboler, og næste række hans analyser. Og det er jo derfor, han også skriver i denne analyseform, i denne resonerende form. Det er for ligesom at opbygge forklaringen for læseren, på en sådan måde, at læseren gennem forklaringen kommer til det facit, som er Martinus' udgangspunkt. Det var egentlig også det problem, du selv oplevede i forbindelse med dine egne samtaler med Martinus, når du stillede nogle lidt besvindelige spørgsmål, og så fik du måske facit, men du fik ikke mellemregningerne. Eller det var svært for Martinus måske at se, at der var et problem. Det var nærmest det, fordi de samtaler, du henfører til, det var jo samtaler, som kom i stand på et tidspunkt, hvor jeg havde sat mig ind i en stor del af hans verdensbillede, sådan som det forelå fra hans egen hånd. Og hvor jeg så havde behov for at få nogle ting bundet sammen, og i den forbindelse forelagde sådanne problemstillinger for Martinus. Og der oplevede jeg jo, at det faktisk ikke var let for ham at forstå, hvad jeg mente med mine spørgsmål. Det var ligesom han levede i en anden verden, havde hovedet altså stukket op i en anden verden, hvor det, man forklarede ham, ikke rigtig sagde ham noget. Så det krævede faktisk meget store anstrengelser, både fra hans side og fra min side, at skabe, for at etablere den kontakt imellem os, der gjorde, at han pludselig så det problem, jeg havde. Og det var jo så til gengæld interessant, at i samme øjeblik, han så det, så havde han også svaret. Det var bare lige sådan der, og så kom svaret, og det kunne jeg så se med det samme. Jamen det er klart, det er det eneste, der virkelig er konsistent med alt det andet, sådan at det passer sammen ind i hinanden. Og det var jo imponerende at se. Pludselig går der lyset op på Martinus, så er svaret lige med det samme, på meget indviklede spørgsmål. Så det viste mig jo, at han stadigvæk havde antennen inde i databanken.
Og det kan jo så samtidig give os og lytterne en rar afslutning på denne her udsendelse. For det er jo altså den evne, vi alle sammen får etableret. Vi er alle sammen på vej imod den. Som vi får etableret, når vi kommer ind og på vej ind i det egentlige menneskerige, som vi nu har beskæftiget os med i den her udsendelse.